tilbage til mit sidste julekalenderafsnit og glædelig 24. december til alle jer derude. Wow, det er allerede juleaften. Hvor er tiden bare gået alt for stærkt. Jeg skal være ærlig og sige, at jeg snyder en lille smule, fordi det her kalenderafsnit er filmet et par dage før den 24. december. Og som den skarpe siger, nok vil se, år har regnet ud, så har jeg samme outfit på som i går og som mit kalenderafsnit for nogle dage siden. Ja, jeg snyder. Jeg har filmet mange videoer på én gang, men det er altså fordi, at jeg godt vil have nået at filme det hele og nået at redigere det hele, sådan så kalenderafsnittet vil nå at kunne komme ud til de dage, de nu er planlagt til. Så ja, der er snydt, men jeg har alligevel fået 24 kalenderafsnit, eller det håber jeg, fordi alle kalenderafsnittene er ikke filmet på det her tidspunkt. Men jeg tror, jeg har gjort alt, hvad der har stået i min magt for, at jeg har nået at lave de her 24 kalenderafsnit. Hvis jeg har, så har jeg fandme været sej. Jeg synes virkelig, det har været svært og hårdt at skulle nå at have en video ud til hver eneste dag. Jeg forstår slet ikke, hvordan de der daily vlogger kan nå at filme og redigere til hver dag. Men jeg krydser og håber for, at jeg har haft nået det, når vi når her til den 24. december. Jeg håber, I alle sammen er i mega julehumør, og I skal hygge med jeres familie lige om lidt. Og gøre alle de her julede ting, som man nu gør sammen juleaften. Det her julekalenderafsnit kommer til at være sådan et afsnit, hvor jeg viser jer, hvad min bror og jeg har haft givet mine forældre i julegave. For vi har nemlig overrasket dem for vildt. Så ja, de har fået deres julegaver før den 24. december. Det er måske ikke helt så sjovt, det ved jeg ikke. Måske synes de, det er meget hyggeligt, at de har fået dem nu. Men jeg vil godt nå at have filmet den her video inden den 24. december, sådan så jeg kunne uploade den 24. december. Og som I kan se på titlen, så har min lillebror og jeg overrasket mine forældre med en helt ny gang. Og mange af jer vil sikkert tænke, what? Hvad er det for en julegave? Men min bror og jeg synes, at vores gang var så grim, og vi synes ikke, at vi havde nok opbevaringsplads, så derfor har vi været ude og købe et nyt skab og en ny kommode. Og noget af det første, min bror og jeg gjorde, var at købe den her kommode i Jysk, og det gjorde vi for lang tid siden. Jeg husker det som, at vi faktisk gjorde det, inden det overhovedet blev december, og det var så typisk, at jeg havde holdt øje med den her kommode i rigtig lang tid, eller det er sådan lidt af en skænk, hvor der er sådan en hønne omme på. Men jeg havde holdt øje med den her kommodeskænk et eller andet i rigtig lang tid, og set prisen på den, og bare ventet på, at den måske kom på tilbud. Og det gjorde den bare ikke i her lang tid. Så var vi sådan, okay, nu køber vi den bare. Og hvad er chancen? 2 dage efter, eller sådan noget, måske en gang, legit 1 dag efter, så kom den på tilbud 300 kroner ned i pris, og vi kunne bare ingenting gøre. Hvad er chancen? Det er så typisk altså. Nå, det er ligegyldigt. Vi fik købt den kommode. Nå, men det vi så gjorde efterfølgende var at tage til IKEA, altså mange dage senere, men vi tog til IKEA, min lillebror og jeg, og så havde vi Tora med os, som er min lillebrors kæreste, fordi vi skulle købe det her skab. Og så ender det med, at de bare overhovedet ikke har det hjemme, og der vil lige komme nogle klip ind her, fra da vi var i IKEA. Min sko er helt våde nu. Vi er kun lige kommet, men vi er sultne, så vi går efter mad allerede. Hvad er det? Kig lige frem. Nej. Det var den der, jeg havde kigget på. Ej, hvor flot her. Men hvor bredt er det, det er? Tror du, det vil passe godt? Altså, jeg tror, det er 1000 gange bedre, end det, vi har nu. Jeg skriver det lige ned for en sikkerheds skyld. Jeg tror, det bliver det der, men vi går lige rundt og kigger på, om der er noget andet. Ellers så skal vi kigge på de reoler, der står derovre. Men igen, det er kun med glas. Jeg vil gerne have, at man kan gemme det lidt væk, ligesom her. Martin. Martin, kør det lige ned igen. Det er lige noget, det er ikke sjovt. Martin. Ej, har virkelig hyggeligt. Så sidder de fandme fast. Nej. Gør det lige igen. Bobble. Hey, Martin, læg dem på plads. Kan I ikke bare tage IKEA's ting? Ja. Guk. Martin, er det dig? Hallo, er det dig? Nej. Så skal den på plads. Er det dig? Nej. Martin, du kan ikke bare bo her. Ej, Martin. Sådan må du godt købe. Ej, så stopper vi. Hey. Tik. Stop. Martin, stop. Nej. Reol, hvad? 30. Okay, så skal vi bare finde skabet. Ej, blokken. Status er, at vi har slået lejr her. Ikke, Tor? Jo, vi sidder bare fordi her. Fordi vi ikke kan få den reol, vi skal have. Og det var ligesom det eneste, vi manglede. Og det eneste, vi skal have, for at vi ligesom kan bygge det hele. Kører vi til Gentofte? Vi har fundet ud af, at der ligger en IKEA i Gentofte også. Og man kan ikke få reolen her, så nu bliver vi nødt til at køre derhen, fordi at vi skal altså lave den her video i dag for at overraske vores forældre. Fordi de er nemlig til fødselsdag. Men og det er mega okay. Smart, så ville vi kunne nå at gøre det i dag, hvis det var. Sådan så det er en overraskelse for dem, når de kommer hjem.
Ja, det er faktisk virkelig, virkelig træls nu. Men vi går til Gentofte, og så må vi se, om de har dem der. Men det, der så skete, var, at de ikke havde det skab hjemme, som vi gerne ville have i den IKEA, vi var i. Så vi prøvede at køre til den nærmeste IKEA. Hvorefter vi så fandt ud af, at de overhovedet ikke solgte det skab i den IKEA. Men et par dage efter, så var min lillebror så sød, og han med hans ven kørte ind for at hente skabet. Og den dag Martin og Anders gjorde det, der havde jeg faktisk årsdag med Emil, så jeg var ude og fejre det sammen med ham. Så jeg kom faktisk vildt sent hjem, og jeg tror, at klokken var sådan 23, eller måske tættere på midnat. Men fordi min bror skulle en masse ting i den kommende periode efterfølgende, så var vi altså nødt til at bare samle det den dag. Så der kom jeg hjem mega sent, og vi gik først i gang der, og jeg tror først, vi var færdige ved sådan 2:30-3:00 om natten eller sådan noget. Det var virkelig ekstremt sent. Og der vil lige komme nogle førbilleder ind ad gangen lige om lidt, og så gik vi ellers bare i gang med at bygge. Vi fik samlet den lille skænk og det store skab, som altså er opbevaring til alle vores sko. Og vi havde faktisk også tænkt tanken om, at vi skulle have malet hele gangen, men vi havde ikke super meget tid, og vi orkede det faktisk ærligt talt ikke. Og derudover så havde vi også tænkt, at vi faktisk gerne ville have haft nogle andre knæer hængende, men de knæer, vi har nu, er bare super praktiske, og der kan hænge mega mange jakker på. Derudover ville vi gerne have skiftet billedrammerne, fordi min bror og jeg synes, at de er mega grimme, dem vi har nu. Sorry, mor. Men vores forældre blev bare super overrasket dagen efter, da vi så viste dem det hele. Det er ikke rigtig klogt. Det er jeres julegave. Nej, hvor er det ikke. Og vi håber da, at de blev glade for det. De virkede i hvert fald glade. Så det var faktisk alt for det her afsnit, hvordan min bror og jeg lavede gangen om som en julegave til vores forældre. Jeg håber, I alle sammen har haft en vild god jul, og jeg håber, I alle sammen får en skøn, skøn juleaften i aften. Og så vil jeg bare sige tusind tak til alle jer derude, der har fulgt med i min julekalender. Jeg synes, I er vildt seje, hvis I har set alle 24 afsnit. Jeg håber ellers bare, at I alle sammen får set Disneys juleshow igen, og I alle sammen får hygget max med jeres familie eller venner, eller hvem I nu holder jul med derude. Jeg sender det sidste af al min julekærlighed og glæde ud til jer alle sammen, og jeg sender jer de største julekrammere. Tusind tak, fordi I så med. I må ellers have en mega cool jul. I for skønne. It's the holiday season, and Santa Claus is coming round. The Christmas snow is white on the ground. When old Santa gets into town, he'll be coming down the chimney down.